Hvad er en rente? En rente, det er den nederste snit på papiret. jeg ved det godt, jeg ved ikke, om du vil svare. Nå, hvis du så holder, så holder svaret her. Ja. En rente er det, man skal betale for at få lov til at låne penge. En rente er det, du betaler for at låne i banken. Men det er ikke renten er så vigtigt, det er mere årlige omkostninger i procent. Ja, OOP. Og hvad er OOP? OOP, det er, hvor meget man kommer til at rigtigt at betale hver måned. Renten, det er kun en del af det. En rente, det er vel, hvis du låner nogle penge i banken, så skal du måske betale 25% i rente af det, du låner. Altså, man betaler penge for at låne, for at få det lån. Man betaler for at kunne låne det, at de gider at låne til en.